Jeg hedder Mika, og jeg er leder af IKC København. Jeg kunne godt tænke mig at spørge dig, om du kunne tænke dig at være volontør hos os. Måske er du rejselysten og går og overvejer at rejse rundt i verden. Måske har du allerede fået smag for at rejse, men har ikke penge endnu. Så kan du komme hen til os og møde hele verden. Du kan få opgaver med undervisning i engelsk og dansk. Du kan arrangere café. Du kan dyrke sport og meget andet. Og det er alt sammen i Danmarks hovedstad. Du kan se mere på indremission.dk/job. Mika og jeg, vi er begge to engageret i Bethesda, Indre Missions store missionshus inde ved Nørreport i København. Jeg hedder Kurt, og jeg er regionsleder i Indre Mission i Østdanmark. Jeg har ansvar for de ansatte medarbejdere i Indre Mission. Og så har jeg fire kolleger, som også er regionsledere, og som har ansvar for de ansatte medarbejdere i Jylland og på Fyn. Vi vil gerne anbefale Indre Mission og IMU som et godt sted at komme. Og hvis du er ung, ja, så er det jo IMU, det handler om. Og du er meget velkommen til at vælge at komme i et IMU-fællesskab. Der kan du komme som den, du er. I et IMU-fællesskab, der har du nogle unge mennesker at snakke med. Nogen, som gerne vil være sammen med dig, og hvor du kan være den, du er. Det kan også være, at du brænder for at give noget til andre mennesker. Det kan være selve evangeliet om Jesus. Eller det kan være Guds kærlighed formidlet på en praktisk måde. Det har du også mulighed for i et IMU-fællesskab. Og det, jeg vil sige med det, det er, at i et IMU-fællesskab, der kan du både komme og modtage fra de andre, og være med til at give gode ting videre til andre, så du kan bruge dig selv i sådan et fællesskab. Så har vi også medarbejdere i Indre Mission og IMU. Jeg vil nævne fire kategorier. Der er nogen, der er ansat og som ikke får løn for det. Og det er fordi, de har et andet arbejde eller studerer. Men vi har altså en aftale med dem om, at de er fritidsansat og har en bestemt opgave. Det kan være forkyndelse, eller det kan være noget andet. Så har vi også små stillinger. For eksempel så er der lige nu en 8-timers stilling i Herlev, som ligger i den nordvestlige del af København. Her kan du blive ansat og være med til både at opstarte og lede en ugentlig klubaktivitet for børn. Vi har også missionærer og konsulenter. De fleste af dem er ansat på fuld tid. Og så vil jeg slutte med at nævne den der volontørstilling, som er ledig lige nu. Det er det tværkulturelle arbejde i Indre Mission. Det hedder IKC i København og ligger i Bethesda inde ved Nørreport. Du er meget velkommen til at kontakte Mika eller mig og høre mere om arbejdet i IKC og om det at være volontør. Og du kan se meget mere om stillingen på indremission.dk/job. Velkommen. Hej.